rigtig spændende finale her. Det er jo sådan, at Chris Madsen, som jo ellers er kendt som en ganske suveræn vinder, han var sidste år, så han har en revanche i sig til i år. Så rigtig godt øje på Mathias Andersen inde på bane 3. Han var meget tæt på at slette Chris danske juniorrekord i går af Nordesmesterskabet i håndbold. Chris 28.3, Mathias 28.9. Det er lidt langsommere ud, Mathias var, da han svømmede guldmedaljen hjem hos jordene. Og Chris Christensen i sikker sejr. 59, 51 og 1, 0-1, 15 til Mathias og 3. plads Jesper Christensen.